Godmorgen alle sammen. Ja, det som I lige kan høre, det var Livgarden. Den går sgu forbi hver dag, som i hver dag, klokken 11:45. I hvert fald i dag, der er det torsdag den 21. januar 2021. Er det ikke i dag, at verden skulle gå under? Jeg har bare set sådan nogle TikToks med sådan noget Simpsons, der predicter, at i dag går et eller andet. Det skal også lige siges, at den her video, den er i samarbejde med EcoVax, som er sådan en mega smart støvsuger, som jeg skal prøve at få op i dag. Men den kommer jeg nærmere ind på lidt senere. I hvert fald, det er torsdag. Jeg skal bare op. Jeg har ikke skole i dag, fordi at hele dagen har vi sådan noget vejledning. Halløj. Og jeg kom ikke på i dag, så jeg skal først på i morgen, altså have sådan noget vejledningsmøde, fordi jeg går i 3.G, og jeg skal til at skrive SOP, som det hedder på mit gym, jeg ved ikke hvorfor. Det plejer at hedde SRP, men vores hedder SOP, som ligesom er den der største opgave i 3.G, som man skal skrive. Hvad? Men jeg har først vejledning i morgen, aka jeg skal se ikke i skole i dag eller noget som helst, så jeg har en fridag, hvilket er mega rart. Som sagt er det lockdown, så det her bliver en lockdown vlog. Jeg har ikke rigtig nogen planer i dag, udover at mine veninder Sara og Aya, de kommer. Men ellers så vil jeg faktisk bare gerne sådan lige bare hygge lidt. Jeg skal hente nogle bukser, så kan jeg også lige gå en lille tur. I hvert fald, jeg vil lige ligge lidt, og så vil jeg stå op. Det larmer så fucking meget. Det er bare fordi, de er ved at lave et eller andet herhenne af gaden. Og så borer de sådan hele tiden ned i jorden, og det larmer bare. Og de starter så tidligt, men det er fucking tæt. Men hallo, der er sollys i dag. Det er så sjældent, der kommer sollys ind. Altså, der er vildt sol. Kig. Åh, oh, sol. Jeg skal lige sætte noget, inden jeg overhovedet gør det. Nej, jeg tæller faktisk ovnen. 200 graders varmluft. Inden jeg lige gør mig klar eller noget som helst, jeg skal nok snart gøre mig klar. Jeg kan bare mærke, at det bliver sådan en rigtig hyggevlog. Forestil jer bare, at I sådan er på besøg hos mig hele dagen. Klokken den er lidt over 12 i hvert fald. Jeg har de gode isterninger, så jeg tænker, at jeg vil lave lidt iskaffe. Jeg vil bare koge noget vand. Og det er bare fordi, at jeg har sådan købt sådan nogle isterninger. Det er bare som om, at de holder længere. Jeg ved ikke, om der er et eller andet e-stof i dem, der ikke er særlig godt, der får dem til at holde eller fryse længere. Men dem, jeg selv laver, de er bare sådan her, så er de væk. Og så er det bare som om, man har puttet vand i sin iskaffe, og den er så ikke blevet kold. Og så skal jeg faktisk også sætte en vask over. Nu prøver jeg lige at gå herind i mit walk-in. Fordi at, jeg har en vasketøjskur her, som I kan se, den er virkelig proppet. Så det skal man jo også huske at gøre. Og jeg plejer altid at gøre det, når den har ramt toppen. Så skal det sorteres. Okay, så det jeg lige vasker nu, det er hvide håndklæder, fordi det havde jeg en del af. Så jeg også lige sådan her med karklude. Jeg lægger også lige sådan en her ned i, fordi så fanger den alt det beskidte. Den er faktisk mega god. 50 grader. Ja, hold da kæft. Mens min skan slapper lige af i ovnen, så vil jeg rigtig gerne vise jer, hvad jeg har fået gjort i min spisestue. Fordi jeg synes selv, at det er blevet så flot. Her kan I se det. Ja, så det her det er min spisestue, og det som jeg egentlig har fået lavet siden, sådan jeg egentlig så det sidst. Jeg ved faktisk ikke, om I har set mit bord. Det tror jeg ikke, I har. Måske kun på Instagram, men i hvert fald, jeg har fået lavet virkelig meget ved det her rum. Jeg synes det simpelthen, det er så flot. I går der var jeg nede og hente det her gulvtæppe, som jeg by the way har købt på Homeroom. Og jeg synes simpelthen, det er så flot. Det giver virkelig noget, og det er fordi, at det her rum, det rungede virkelig meget, og sådan, når man snakkede, så følte man bare sådan, der var eko nærmest. Det var lidt mærkeligt. Men nu har jeg fået det her gulvtæppe, og det hjælper bare virkelig meget. Og jeg har en sindssygt god sådan en gritter indenunder, eller hvad hedder det, sådan en skridtunderlag, som virkelig gør sådan, at jeg kan bare stå sådan her, uden at gulvtæppet overhovedet rykker sig en meter. Så kan man også godt lige se, det skal lige ligge her et par dage for at falde helt til. Der er stadigvæk sådan, altså jeg lagde det på i går aftes, så. Men jeg synes simpelthen bare, det gør sådan, det gør virkelig noget fedt for min spisestue her. Jeg får nok også mange spørgsmål på min spisebordstol. De er fra Jysk. Koster ikke en dyt, men er simpelthen så flotte i den her konjak læderfarve. Så flot. Man sidder også virkelig godt på dem. Så har vi mit ultimativt elskede spisebord for Ilva, og det hedder Richmond, og det er simpelthen så flot. Altså sådan med det her sillebords egetræ, og ej, ja, så forelsket i det. Over, der har jeg mine lamper. De er fra Ellers, og jeg synes virkelig, de er flotte. De giver virkelig noget, og jeg kan lige prøve at tænde dem. Woo!
Det seje er, at lamperne, det er sådan nogle, jeg tror, de får Philips eller et eller andet. Jeg har sådan en her app, hvor jeg ligesom kan styre lamperne. Så kan jeg for eksempel gøre sådan, at de skal være farvede, og så blive blå eller røde. Og så kan jeg også indstille sådan lysstyrken på den, om det skal være varm eller kold lys. Det er så smart. Og så min billedvæg herom, som sagt er fra Desenio. Det sidste, der egentlig mangler, det er, at jeg føler, at jeg skal have gjort et eller andet herover. Og så skal jeg have en stor plante her. Jeg har købt sådan en flot flætkurv. Men jeg skal lige plantorama og få mig en stor plante. Nu skal vi skabslapper ud. Så mens jeg lige spiser min morgenmad, så vil jeg se Jaget Vildt Kendte på flugt inde på Discovery Plus. Fordi jeg kan se, at der er kommet et nyt afsnit ud. Og jeg synes, det er mega spændende. Det er bare sådan nogle kendte mennesker, der ligesom skal flygte fra sådan Danmarks bedste efterforsker. Og så ser man sådan, hvad de gør og deres flugt. Nu skal jeg også i gang med dagen, og klokken den er lidt over 1. Men jeg har lige skyllet mit ansigt med vand for at fjerne søvn og sådan noget. Så jeg tager lige min Trumborg-creme på. Ja, som I nok kan se, så har jeg fået sådan ret meget af min akne tilbage. Altså, det var slet ikke lige så slemt, som det har været engang. Som mange af jer måske ved, så har jeg døjet med sådan ekstremt slem akne, og det kom allerede, da jeg gik i 5. klasse. Så det er bare mange år og meget tidligt, jeg har skulle døje med det. Så da jeg gik i 9. klasse, så kom jeg på isotretinoin-piller, 40 mg eller sådan noget hver dag, i 8 måneder. Og så gik min akne egentlig helt væk, men nu er den bare kommet lidt igen. Det er sygt irriterende. Og jeg tænker faktisk også, at jeg skal ringe til min læge og sige det, så det kan være, at jeg lige skal på en kur igen. Og shit, jeg havde isotretinoin-kuren. 1. Man bliver træt. 2. Da jeg var på den, så ændrede min stemme sig fuldstændig. Altså, jeg lød slet ikke som mig selv. Jeg lød som sådan en, ved det ikke. Så får man ondt i ryggen, når man ligger sig ned. For ens ryg gør så ondt, når man ligger sig ned. Man får blodnæse, fuldstændig tør hud, altså tørre læber. Du er nødt til at have vaseline på dig 24-7, ellers så overlever du ikke. Det i munden. Ja, det var sådan set mine bivirkninger, men det er sådan de mest normale bivirkninger. Det er bare sådan, at man ikke helt magter igen, er? Jeg får så mange spørgsmål på mit hår. Det er sådan, det er helt sindssygt. Altså, mit hår, det er, hvis I godt kan se det, så er det allerede sådan ret tykt og voluminøst. Og det er bare fordi, det kruser så meget. Det er fordi, min mor, hun har tykt, kruset, krøllet hår, og min far har tyndt fehår. Så jeg har fået lidt en blanding. Men det jeg gør, det er egentlig bare, at jeg krøller sådan lidt en masse totter, og så rærer jeg det bare ud, og så bliver det sådan noget flot noget. Nu har jeg sådan krøllet nogle totter i mit hår. Som sagt kan I se, at det ikke er hele mit hår. Det er bare sådan lidt nogle totter. Fordi at så, når jeg rærer det ud, som jeg gør nu, så er det som om, det bare sådan lidt blander sig med det hele. Så ser det bare sådan ret naturligt ud. Men også sådan i løbet af dagen, så bliver det jo mere og mere sådan naturligt. Men mit hår er også så luksus, fordi mine krøller, de går ikke ud, inden jeg går i bad, når jeg går i bad igen. Og så mit hemmelige produkt. Batiste Natural Light and Bare. Ligegyldigt hvad, om jeg lige har været i bad eller hvad fanden, så tager jeg bare altid den her i håret, fordi den gør bare et eller andet. Den gør bare ens hår lidt mere som sådan her. Nu skal jeg i hvert fald også børste mine tænder, for det har jeg ikke fået gjort, og så synes jeg bare, at vi skal gå ind og lægge noget makeup. Dejlig dag. Jeg har også bygget mig selv sådan et her makeup bord, som jeg simpelthen elsker. Fordi at det her, det var hvad jeg havde min makeup i tidligere. Og det fungerer jo ikke. Så jeg skal faktisk have alt min makeup ned i mine skuffer her. Så har jeg også købt en ny stol, som er på vej. Det der, det var sådan jeg lavede i 5. klasse. Faktisk ret sejt og sådan et hemmeligt rum i og sådan noget. Det fedeste ved det hele, det er de her lys. Jeg har seriøst drømt om sådan et her spejl. Altså, hemmeligt liv. Kig. Nu sidder jeg foran mit make-up-spejl. Ej, jeg glæder mig til at få lagt noget make-up, så jeg ser lidt levende ud. Altså dem, der ser min YouTube-video, det er vitterligt dem, der ser mig mest sådan her. Men sådan ser vi jo alle sammen ud. Der var en, der lige ringede til mig, som jeg lige skal ringe tilbage til, så det vil jeg lige gøre. Hej Mathilde, det er Louise. Hej Louise, har du tid? Ja, det har jeg. Done! Så jeg snakkede lige med hende her, Mathilde hedder hun, fordi jeg skal ind og lave en podcast sammen med Girl Talk. Der har jeg været, men det er sådan 2 år siden, jeg var der sidst. Og det skal jeg faktisk allerede i morgen, så vi skulle bare lige snakke sammen og sådan noget der. Det handler om mobning og sådan det, jeg har været igennem, så
Det bliver spændende, og den kommer egentlig bare ud på Girl Talks podcast. Klokken den er allerede 14. Dagen går så hurtigt, men alligevel langsomt. Kender I det? Jeg vil ønske klokken var 10 lige nu, forstår I? Der lå jeg stadig og sov. Nå, men jeg har egentlig gjort mig klar, og jeg købte faktisk en pakke fra Venterbys, som jeg har sagt, jeg gerne vil afhente, og det er et sted, de har kontor herinde i Indre By, så jeg tænker bare lige, at jeg går derhen og henter dem. Jeg har købt tre par bukser, men det er vist kun to af dem, jeg kan hente nu, fordi de andre, det er en forudbestilling. De ser så nice ud. Jeg er virkelig en kilometer væk. Det gør jeg, så får jeg altså lige gået lidt skridt og fået lidt frisk luft. Og så tænker jeg, at jeg laver noget frokost, når jeg kommer hjem. Og få set på min nye støvsuger. Så er vi klar til en lille gåtur. Jeg skal faktisk lige have noget skrald med. Så er der skrald. Så skal vi ned til alle rotterne. Jeg plejer at løbe her. Puh, jeg hader rotter. Og jeg har set nogle 4 gange. Så rotter, hvis I er her, så gem jer. Jeg skal bare lige ned med skrald, og så går jeg ud igen. Så! Bukserne fra Venterbys. Så vil jeg bare gerne hjem og prøve dem. Jeg tror virkelig, det er sådan nogle, der sidder godt. Men den her video, den er som sagt også sponsoreret af EcoVax, som er den her robotstøvsuger, som simpelthen er virkelig smart. Jeg har ikke prøvet det nu, men det skal vi i dag. Og det er den her EcoVax Vacuum and Mopping Robot Osmo Pro. Den kan simpelthen så mange ting. Den kan blandt andet også vaske gulv. Og den er faktisk blevet kåret som at være den sådan, bedste robotstøvsuger af alle dem, som er på markedet. Noget af det, som også gør den her så speciel, det er, at du kan sådan, starte den, når du ikke er hjemme. Og du kan følge, hvor den er i dit hus ved selv at lave sådan en skitse over, hvordan ligesom, dit hjem ser ud. Så du kan selv styre den. Der er endda også kamera i, som du kan sætte til, sådan, så du sådan, kan se altså, sådan, rundt i dit hus, når du ikke er hjemme. Og du kan faktisk også endda tage billeder. Så jeg tænker, hvis du har en hund eller sådan noget derhjemme, så kan du lige tage et billede af din søde Vose. Det er i hvert fald det, de sådan reklamerer lidt mindre kan. Den er også sindssygt god til sådan der at se rundt omkring. Den kan for eksempel, hvis du har sat den til også at vaske gulv, så kan den sådan undgå dine gulvtæpper, eller hvis der ligger en sok på gulvet, du har glemt at sådan rydde op, så sådan undgår den det ligesom, fordi den sådan er virkelig god til sådan at recognize. Hvad hedder det på dansk? Den er bare rigtig god til at se sådan objekter, der ikke skal suges op eller blive gjort våde i hvert fald. Den har også nogle forskellige sådan, tempoer, den støvsuger i. Den kan støvsuge fra normal til turbo. Og så kan den sådan hoppe over dørlister og sådan noget, som er 2 cm høje. Ja, det er jo mega smart, man behøver så ikke gå og støvsuge længere. Den gør det jo bare for en. Nu kan jeg godt se ved mig, jeg har min lejlighed er også sådan lidt skæv og gammel. Ikke? Den er ikke så ny og sådan. Hvis du også har sådan noget Google Home eller Alexa eller de der, så kan du også sætte den til, så du kan sådan stemmestyre den. Så den er altså mega smart, og den kan alle mulige ting. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal til at prøve at sætte den til. Hvis I gerne vil høre mere om den og læse meget mere om den, så vil jeg selvfølgelig lægge et link ned i min beskrivelseboks. Og så synes jeg ellers bare, at vi skal prøve at åbne den sådan og prøve at sætte den til, fordi at jeg har virkelig glædet mig til sådan at prøve den. Jeg ved også, der er nogle nullermænd her under min bænk herhenne, så dem skal vi jo også have taget ligesom. Så er det her robot. Der, det her, det er et kamera. Man kan faktisk også snakke, altså hvis man er ude, og der kommer en tyv, så kan man filme tyven og sige, hallo, smut dig. Ellers så kommer jeg med mine 4 store venner. Den her kan snakke for dig, hvis du er ude. Mega smart. Det her tror jeg er den docking station. Det er sådan den station, som den lader ved og sådan noget. Jeg prøver lige at stille den her ned. Name your robot. Hvad skal den hedde? Skal den ikke hedde Robot? Robot.
Det gør den. Min støvsuger, den oplader lige, så der går nok lige lidt tid, før jeg kan prøve den af. Nå, vask og kone her. Okay, så jeg er lige i gang med endnu en ny vask. Jeg har lige lagt en hvid vask over, og mine håndklæder er i gang med at tørretumle, så det larmer nok lidt. I hvert fald, jeg vil gerne lave noget frokost. Klokken den er 4:15. Man kan godt mærke, at det er længere lys nu. Det er pisse fedt. Nå ja, og nu kan jeg også se mit hår. Det er sådan, jeg føler, det er faldet sådan. Mine krøller lige er faldet godt, blendet godt ind i mit hår. Men jeg tænker, at jeg vil lave nogle tunmadder. Først skal der lige noget rugbrød, der skal ristes. Skovmand, det smager. Mm. Jeg kan ikke lide andet rugbrød. Det, man skal bruge i min tunsalat, jeg altid laver, smager pisse godt. Man kan selvfølgelig tage i, hvad man vil, men det her, det er, hvad jeg tager i. Tun i vand. Og den her koster ikke en skid. Cornichoner. Og I tænker sikkert, næh, men det smager sgu rigtig godt. Det gør det virkelig. Jeg var også sådan her, næh, i starten, da min papfar lavede det til mig, men så var jeg bare sådan, jo. Altså, jeg kan normalt ikke lige sulte ud gurke, jeg tager det altid ud af min cheeseburger fra McDonald's og sådan noget der. Og peberfrugt, det er altså snackpeber. Og mayonnaise. Og salt. Hvidløgspulver. Lidt herbomare. Så kører vi. Jeg lover jer, at det her, det er den bedste herbamare. Lunchtime. Og jeg vil egentlig bare se jaget vild. Min støvsuger, den har opladt, og den har opdateret til den nyeste version. Så nu tænker jeg egentlig bare, at vi prøver at trykke på den her smart cleaning. What the fuck? What? Den støvsuger? Og overvejt lige. Jeg behøver slet ikke gøre noget. Den gør bare det helt selv. Jeg har sådan et trin ned, og sådan, den vidste godt, at den ikke kunne køre over. Nu har den omstillet sig selv, kan jeg høre. Og jeg kan høre, at den har omstillet sig selv til sådan, at den støvsuger gulvtæppe. Fordi det lyder anderledes, når den er op på mit gulvtæppe, end når den er på mit gulv. Og den kunne også godt hoppe over den der liste herhenne, så den kan også godt ind i køkkenet støvsuge. Og jeg havde seriøst sygt mange nullermænd herunder. Jeg ved ikke lige, hvad der var sket. Den tog den bare alle sammen. Okay, så jeg gik lige ind på min app, og så kunne jeg se, at den allerede har lavet sådan en tegning af, hvor at den sådan har været. Jeg har vitterligt ikke tastet noget ind i den her app, men det her, hvordan kan den allerede, den er allerede sådan, altså det her, det er ligesom min spisestue, og det her, det er mit køkken og min stue, og så kan man se præcis, hvor den har været, og den har været rundt om min bordben her, og der er bordben der også. Ej, hvor er det sygt. Og det der min dør, tænk, at den har kunne finde ud af det. Og det der, det er mit lille rum under, jeg har sådan et lille rum i køkkenet, hvor den ikke kan komme ind. Nu gør den rent inde i mit køkken. Ej, hvor er det smart. Jeg skal lige hen og se den. Nu driller den mig altså lidt. Fordi jeg ved ikke, kan I se, hvor meget rav den har lavet der? Hvorfor vil den derhen? Du har gjort rent der. Hallo. Kender I godt det der, hvor at træthed bare rammer jer sådan helt ekstremt meget? I hvert fald, jeg har fået støvsuget, spisestue, køkken og stue. Klokken den er 18. Jeg kunne så godt bare lige tage en powernap nu. Men Aya, min veninde, hun er på vej, og hun er her med et kvarter, og så burde Sara også være på vej, men jeg kunne få fat i hende i 3,5 timer. Så jeg tror måske, hun sover. Men hun er bare aktiv på Messenger, hvilket jeg ikke forstår. Så klokken den er 19, og Aya, hun er kommet. Hej, vloggen. Ja, det var meningen, vi skulle ses klokken 15, som jeg også sagde i morges. Men! Nej. Og gæt, hvad vi lige har ringet til. Søster, som gik ind og vækkede Sara, for hun sov. Og vi havde en aftale klokken 3. Måden vi facetimer, så går hun ind, så snakker hun volapyk. Så siger hun bare sådan der, Aya, du sov også. Bare sådan, jeg ligger, jeg hos Louise, hvad sov? Og så bliver hun sur på mig og giver mig skylden og siger sådan, at du skal slet ikke sige noget, for du sov også. Og jeg har været her sådan der 2 timer nu, og så siger hun, at jeg skal fuck af, og jeg bare skal smutte ned til mit hjemland. Overdrivelse. Ja, men vi havde i hvert fald en aftale klokken 3, og klokken er 19:11, og hun er stadig ikke kommet, fordi hun er lige vågnet. Ja, og så siger vi til hende, du er stadig i drømmeland. Og så står jeg, hvad er drømmeland? Hun blev oprigtigt sur der. Hvorfor blev hun sur? Ja, fordi det lød som om hun stadig sov. Hvad sagde hun så? Hvad drømmeland? Okay, men hun sagde, hun vil skynde sig, og så kommer hun her. I skal se, hvad vi har fået lavet. Ja. Okay, så vi har organiseret hendes sådan der makeup bord. Makeup table. Så faste skuffe, der har vi foundations, primer, beauty blenders, concealer. Ja. Lidt af hver.
Og her har vi bronzer, blushes, highlighter. Ja. Og her har vi mascara, eyeliner og false lashes og sådan noget. Ja. Yes. Og så har vi læbestift og lipgloss og sådan nogle dumme ting. Og i sidste skuffe, der har vi lagt alle hendes paletter og sådan der mixing. Ja. Så. Det er faktisk alt min makeup. Totalt dummy lys. Altså, det er vanvittigt lys, det her. Ja, det er så dummy. Ej, jeg skal prøve tre bukser, og så skal du sige, hvor... Ja. Hej vloggen, velkommen tilbage. Så Louise, hun tror ikke, jeg kan få noget at filme på et kamera, fordi hun tror, jeg er fucking mongol, men guess what? Når du ser det her klip, ikke, så kan du se, at jeg kunne finde ud af det. Because I'm so dummy. Hun kommer nu. The first trousers is those denim. Dummy. Og der er sådan en sliss there for you. Er det mega fedt? Jeg har min i en størrelse medium 38. Okay. Now I have those. Ja, de er faktisk mega flotte. Dem har jeg i en størrelse small. Nej, jeg synes bare, det er lidt stramme oppe i toppen, er det ikke? Jo, men får det der tight gap. Okay, next. Abo. Ej, de er flotte. Synes du? Ja, er det præcis de samme som de andre, ja. Bare i sådan beige? Ja, og dem har jeg også i en small. Mm. De er mega flotte. Jeg havde ikke fået aftensmad, jeg var sulten, og Aya, hun var snacksulten. Ja. Så vi er på vej til Mac'en. Den loyale Mac'en. Den loyale. Og ja. Det er lidt usundt, men fuck det der, ikke? Rolig, det er brunt. Dår! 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 Nu har vi lige været på Mac'en, og jeg bestiller altid voldsomt meget umbart. Hele menuen. Det er faktisk et tabu at betale... det er faktisk et tabu at bestille meget mad på Mac'en. Det gør jeg altid, okay? Nå, i hvert fald, og så hader jeg, når de der medarbejdere, de skal sådan... De ved godt, det er min ordre, men alligevel så råber de op, så det bare, og det bliver bare mad. Big Mac menu, nuggets, topped, og en cheeseburger. Han sagde videre lidt. Big Mac menu, cheeseburger, 6 tops, 24 McNuggets. Nej, og så står Aya bare i baggrunden og siger, dog. Hvorfor er alt sjovt, når man er sammen med dig? I sørger, så står bare at medarbejderne råber, under krabinetten, så står Aya bare flækker og griner over det. Kom her, Sarah. Rap menu. Det var Burger King. Der var en, der siger, så var bare ikke nogen. Der var en, der havde bestilt en rap menu. Så var den klar, så siger hun, rap menu. Og så er der bare ikke nogen, der kommer op og tager den. Så står hun, rap menu. Og hun sagde rap menu 50 gange, før der kom en eller anden og tog den. McDonald's Hall. Ej, jeg sidder og ser X Factor. Okay. Big Mac menu. Tops. Cheeseburger plain med ekstra ost og nuggets. Så status er at Sara er kommet. Lav tips for piger. Igen. Rigtig voldsomt. Okay. Og status er, vi har lagt de her stories ud. Og Sara var ude at lave den her. Og det er vitterligt en pickle. Team, der tror på det. Jeg har fået flere beskeder. Haha, not the conchon. Hvad betyder det? Conchon. Det er det, du har lagt på bordet og tegnet video af. Det hedder conchon. Er det rigtigt? Ja, det hedder conchoner. Det smager så godt. Det er det, jeg lægger med tunsen. Nå, altså selve er gud. Ja. It's just a joke, guys. Vi skal ned i McDonald's nu. Nå ja, Sarah, hun er ked af det, og hun ikke nåede at komme med på Mac'en, så nu nej, vil hun det gerne. Var ikke det. Det er fordi, at... Hvorfor skal du holde den der? Fordi jeg kan noget backup på. De gik ned, og så gik de uden mig på McDonald's, uden overhovedet at spørge, om jeg ville have noget, og jeg skulle komme efter 10 minutter, efter de havde været der. Og det er deres skyld. Nej, det er ikke Louise's skyld. Det er egen skyld. Nej, jeg ved ikke. Vi går ned. Hvad var det? Er det din hække? Det lyder som en... En hvad? Jeg tissede. Ej, du er så ulækker. Du er så... Du er så...
resten af min tisse. Jeg er nødt til at skifte bukser. Shit. Tisse rent faktisk. Hvorfor? Fordi jeg grinte. Ej, du græder. Hun græder, hun har tøj øjne. Hvad er det, du griner? Hendes egen. Er jeg to? Kom lige frem. Er du Nimus? Nimus lige mig sådan der. Det første, jeg gør, det er... Hvordan jeg tissede bare i bukserne, ikke? Så Sarah, hun tog min højtaler med, som så lige pludselig gået død strøm, fordi at hun gerne ville høre basken på fuld blæs. Ja, og det er fordi, nej, jeg skal lige sige hvorfor. Grundet. Det er grundet, at hvis jeg fik mærke i din story, så det er det fordi, vi synes noget, der er ordentligt kekset. Og det er altså også ordentligt kekset at gå rundt med en højtaler ude i offentligheden. Og der musik tager. På fuld blæs. Så det var det, hun gerne ville. Så ville hun gerne høre basken. Basken tager over. Smid jeres hjerner. Så ja, vi er på vej til McDonald's. Fordi at Sarah, hun blev sur over, at vi har købt noget med til hende. Det er det næste ting, vi har. Fordi de dåsende skoler får lukker med. Pum, bar, bing, hvis det er din dame, jeg troller med. Copenhagen, tog shotter med. Kom. Vi har det kun ekstra, lige holder land. Det har sgu været en mega hyggelig dag i dag. Og I kan ikke forstå, hvor meget jeg glæder mig til at lave en apartment tour. Det er helt vanvittigt, men jeg vil have, at det skal være spitzenklasse, inden jeg viser noget som helst. Så jeg skal være 100% tilfreds med alt. Og det kommer nok til sommer, for der er det også sådan godt lys og alt det her. Så I skal bare glæde jer til sommer. Men klokken den er 12:30, kvart i et. Aya er taget hjem, men Sarah hun er stadig. Og vi sidder og ser Løvens Hule. Hygge. I morgen der har jeg to moduler. Og... SOP-vejledning. Og ja, jeg har brændt mig her, så det er ikke voldsomt ud. Så jeg siger bare, GN Streak, kom, jeg censurerer dit ansigt. Lover. Jeg lover det, 100%. Kan du også lade den der dybe stemme holde? GN Streak. Lover du? Jeg lover det. Hvorfor er det, dit ansigt er censureret lige nu, Sarah? Grundet. Hvis jeg skal være helt ærlig, så er det grundet, at jeg ligner mor. Fordi du ikke har makeup på? Ja. Det har jeg heller ikke. Nå. Så uhyggeligt. Men alle ser sådan her ud. Er vi enige? Alle er blege og har akne lige nu. Ikke mig. Hej.